intimidating. Oh my god, Leg. Yeah. I said armor statue, so people love it. And a zipline. Ah, han er bot, han er fucking botter, mand. Ej, jeg kan ikke se en skid, mand. Ja, det gør de, og jeg bliver choppet op. Please, please, don't chop me up. Der er en, der rusher. Jeg kan ikke sigte, når vi er samtidig. Der er en der kommer bag dig. Ej, MP5 er jo blevet nerfet ned i jorden. Der er to der. Jeg står her. Jeg er blevet